Jeg er i gang med Agnete Cardigan fra Petit Knit, og jeg er nu færdig med mit rygstykke og skal altså til at samle op til den højre skulder på det stykke, jeg sidder med her. Jeg skal bruge en rundpind til at strikke min skulder med, og så skal jeg altså bruge en ekstra rundpind til de masker, vi har liggende her. Det er simpelthen de masker, vi slår op med vores Judys magiske opslag. Hvis du ikke har flere rundpinde i samme størrelse, så kan du også sagtens bruge en, der lige er lidt mindre til at sætte de her masker hen på. Lige nu der sidder de rundt, og det vi skal, det er, at vi skal have en pind ind, sådan så at de sidder fordelt sådan her på 2 pindspidser. Mine de sidder på en maskewire, det kan også være, at dine de sidder på en rest garn, men vi skal i hvert fald have dem lige lidt fordelt her. Så jeg starter lige med at sætte min pind på min wire her. Og så tæller jeg lige 7 masker op. Det hedder jeg der. Og trækker dem ind på pinden. Sådan der. Så trækker jeg dem ind på min wire, sådan så at jeg kan få de sidste 7 ind på en pind. Sådan der. Så sidder de altså fordelt, og så er de klar til, at vi kan strikke dobbeltstrik over dem. Så skal vi altså have samlet masker op til den her skulder. Og vi skal starte med at samle op herude, hvor vores indtagninger slutter. Så det som jeg gør, det er simpelthen at tælle ud herinde fra min dobbeltstrik, sådan så at jeg ved præcis, hvor jeg skal starte. I kan se, at jeg har allerede sat en markør, der hvor jeg gerne vil starte med at samle op. Der hvor vi skal samle op, det er altså under de her retmaskeknuder, og det er rigtig svært at vise, når vi sidder med noget, der er strikket på så små pinde, så hvis du slet ikke kan se, hvad jeg laver, så prøv at tjekke en video på at samle op på septembersweater for eksempel. Der sidder jeg med noget, der er lidt større, men I kan se, at der ligger en knude her, og en knude her, og en knude her, og så skal vi simpelthen ind. Man kan nærmest se, at der er sådan nogle små huller under, der er en knude her, og så er der et hul her, vi kan samle op i. Og igen her. Og her. Så du starter altså med at finde ud af, hvor du gerne vil samle din sidste maske op henne. Det kunne jeg godt tænke mig at gøre her. Og så tæller du simpelthen bare herud af og siger 1, 2, 3, 4 og tæller retmaskeknuder herned af, indtil at du har det rigtige antal. Så jeg skal altså starte her. Så sætter jeg lige min pind ind. Fjerner min markør. Og finder mit garn fra. Og så begynder jeg simpelthen bare at strikke masker op herindad. Husk selvfølgelig at tælle, så jeg får det rigtige antal. Når vi så har samlet den sidste maske op her, så kan vi lige sætte en markør, som markerer skiftet fra dobbeltstrik til patent. Og så skal vi altså have fat i de her masker, vi har siddende fordelt på de her 2 rundpinde. Og først så skal jeg tage en maske løst af fra den bagerste pind med garnet foran arbejdet. Sådan der. Tilbage med garnet og strik en ret fra den forreste pind. Sådan der. Og en løs dag med garnet foran arbejdet fra den bagerste pind og en ret fra den forreste pind. Og sådan fortsætter jeg indtil at alle mine masker er strikket hen på den højre pind. Så var det de sidste masker her. Sådan der. Og så er vi altså klar til at etablere vores patent og strikke patent på skulderen og strikke dobbeltstrik over maskerne, jeg har liggende herover. Når vi senere skal i gang med venstre skulder, så sætter vi simpelthen bare maskerne fra vores dobbeltstrik her ind på vores pind, placerer en markør og samler maskerne op herindefra og ud, indtil vi har det rigtige antal.